Was er da? Der Roten Herr. Ja, reine mit diesem Leon Giveaway. Ja, Leon Giveaway. Und det så bliver en MVP Pit Wiper. Den her. Eller sådan en her. Hvis vi ikke Guardian. Det ved jeg ikke helt. Og jeg ved heller ikke helt, om jeg giver den her væk. Jeg ved ikke helt, hvad for en af dem jeg giver. Det kan også være, at jeg giver min flashback væk. Men det eneste, jeg skal gøre for at være med i den her giveaway, for at få en af de her fire items. Jeg ved ikke helt. Måske er der to af dem, jeg giver væk. Jeg kan også lige prøve at kigge, om jeg har nogle andre. Nå. Oh. Sådan der. Men i hvert fald, så hvis I godt vil være med i konkurrencen om at få en af de her fire, så skal I like, subscribe og skrive en kommentar, hvorfor I godt vil have dem. Hej hej. Og I måske fandme også undskylde, at det er lang tid siden, at jeg har optaget noget, jeg bare ikke rigtig fundet tid til det, så hej. Ses i næste video.